Ja, men vi er jo i parken sidste gang. Og her laver Erik Svirtjenko et klodset straffe på Robert Skov. Han ser ikke Robert Skov komme bagfra. Og han ved det godt. Man kan se det. Der er ingen grund til at klage. Der er straffespark. Kian siger til ham, Erik, der er straffespark. Ja, og det var jo så her, at Robert han overtog, hvad hedder det, chancen som straffesparkskytte i mit fravær. Og det hvorfor er det, jeg skal sidde her? Jamen, har du da ikke noget at sige, knægt? Hvad skal jeg sige? 1-0. Robert Skov. Nummer 1 er Robert Skov. Nummer 2 er Robert Skov. Og der er Thomsen også. Han er også med i den kamp her. Ham der, han er glad. Hvad tænker du selv? Ja, jeg var faktisk lidt nervøs, da den rammer stolpen. Det har jeg haft lidt dårlige oplevelser med, så... Det var rart, at den gik ind. Altså, jeg interviewer dig ikke, Robert. Hvad sker der i situationen? Der, du laver, altså, du er tilbage, ligesom, da du har sparket. Så rører du lige 2 skridt tilbage, og så rører du ud og jubler. Ja, jeg afventer ligesom, om den går ind, tror jeg. Der. Ja, ja. Der. Ja. Og nu skal jeg bare ud og løbe, siger du. Og jeg sprinter nu. Ja, men altså 34 minutter spillet, Robert scorer sit mål nummer 10 i sæsonen. Så det er jo, det skulle man jo tro var længe siden, men det er det jo ikke engang. Så, for satan. Så er Midtjylland angreb, det plejer jo at blive farligt. Bjelland laver en kæmpe fejl. Og Frank. Det er Frank. Og Bjelland er rigtig sur. Ja, han synes, han skulle have haft et frispark. Ja. Det skulle han ikke. Nej. Oha. Det er lange, Paul. Der laver... Jeg synes jo faktisk, at man kan argumentere for, at Peter kunne have fået et frispark. Og det er de jo gode til Midtjylland, det ved vi. Og så slår han til. Ja. Paul og Frank slår til. Det er spørgsmålet, om det er med vilje. Altså, de er jo gode til de her frispark. Hvad siger du, Robert? Ja, jeg synes ikke... Den bliver ikke forsvaret så godt. Vi står mange og kigger. Så... Ikke pisse godt. Der har vi Jan Gregus på bolden. God gamle Jan. Ja. Gregus. Og så er det Robert Skov på bolden igen. Hvad gør du her, Robert? Oj. Tror den går i kort hjørne. Nå, for fanden. Ja, og der har vi den. Her mål. Svanesangen fra Jan Gregus. Svanesangen? Altså sidste, det var... Nå, ja, okay. Et vigtigt mål. Ja. Ja. Det var ligesom det sidste, han... Vigtige moment, han var med i. Det var ikke det første, men det var det sidste. Og hashtag er jo faktisk utrolig tæt på situationen lige her. Her bliver nødt til at spole tilbage. Fordi der kommer faktisk en mand i... Der står... Jeg står der langt. Hvis vi ser de to kødhoveder der bagved lige nu. Her kommer han. Prøv at se. Prøv at se. Bajer, han er der også. Ja. Bajer, han prøver at få øjenkontakt med Døje. Og det er Døje fuldstændig ligeglad. Han ved ikke, hvem han er. Døje, han ved ikke, hvem han er. Det er rigtig fint. Bøjer, han står... Jeg tror faktisk, at Bøjer, han står og råber på en reaktion. Ja. Døje, want anything to say? Anything to say, Døje? Og det er jo en halsløj afslutning. Det er jo lidt sjovt at se, fordi Jan, jeg ved ikke, hvor mange gange han har fået den i den position der, og så hamrede den op på overlæggeren, hvor den er gået ud igen. Altså, jeg har set ham 2-3 gange, hvor han lige præcis det spark der, det kan han helt fantastisk. Men den gik aldrig ind, når han ramte den rent. Så rammer han den forkert en enkelt gang, og så går den ind. Skvatter i bevægelsen og alt muligt. Det er en stor chance, det her. Men et indlæg her, Peters kommer ikke... Ja. Ja, der skal du score. Ja, det må man bare sige. Der skal du score. Men... For et dårligt træf. Ja. Der er 4 minutter lagt til. George, han sparker den lige ved siden af.
Ja, og her slutter det. Hvad hedder det? Den blev 2-1 kampen, og Jan scorede det afgørende mål, og Ståle skal pisse.